Velkommen til min første full body guided på dansk. I dag skal du bevæge dig igennem 10 minutters full body. Alle øvelserne er 45 sekunder, og du starter med at finde din position i en cat-cow. Du starter med at connecte til din vejrtrækning, så på en indånding løfter du brystet frem og op. Lad rygsøjlen smelte ind i en blød bue. På din udånding rundt i ryggen, træk navlen ind og lad dit blik søge ind mod din navle. Bevæg dig roligt og flydende, så en vejrtrækning, en bevægelse. Du bliver på alle fire, så dine hænder lige under dine skuldre, knæene lige under din hofte. Træk navlen blidt op og ind, og du løfter knæene et par centimeter over din måtte, uden at miste længden i din rygsøjle. Hold kroppen stærk, men ikke låst. Bliv her og træk vejret. Indånd gennem næsen og pust ud. Mærk styrken i dit powerhouse. Lad dine skuldre være bløde og din nakke være lang. Du løfter på en udånding, sænker roligt ned på en indånding. Mega godt. Du finder om, så du ligger på din ryg, armene ned langs siden, presser på aktivt ned i din måtte. Så løfter du benene op i en tabletop position. Trækker vejret roligt ind gennem næsen, og på en udånding sænker du den ene fod blidt mod gulvet, som om du dypper tæerne i vand. Indånd og før det roligt tilbage til start. Gentag med modsatte ben. Bevægelsen er lille, men kontrolleret. Du holder dit powerhouse aktivt hele tiden. Du presser blidt dit lænd ned i måtten, og så sænker du kun dit ben så langt ned, at du kan holde kontakten med din core. Du bliver liggende på ryggen. Træk vejret roligt ind gennem næsen. På en udånding, stræk den ene fod mod loftet. Indånd og før benet blødt tilbage til tabletop. Skift side. Hold bækkenet stabilt. Hold lænden i kontakt med måtten hele tiden, og forestil dig, at du gør det med længde, og du løfter benet op mod loftet og sænker det igen. Brug din udånding til at finde kontakt til din powerhouse. Lad skuldrene være bløde og kæben afspændt. Du fortsætter med en dyb core. Så find tilbage i en tabletop. Træk vejret ind. Lad brystet udvide sig. På din udånding, stræk begge ben skråt op og væk fra kroppen, så langt du kan, uden at miste kontakten til dit core og din underlæg. Indånd og før den roligt tilbage til tabletop. Bevæg dig med kontrol. Tænk længde frem for højde. Forestil dig, at du forlænger kroppen fra dit center. Aktiver dit bækkenbund let. Hvis lænden løfter sig, juster vinklen eller hold benene en lille bitte smule højere. Hold nakken lang, skuldrene afspændt. Du bliver liggende på ryggen. Finder tilbage til din tabletop, så 90 grader med benene. Du løfter hovedet, nakken og skuldrene fra måtten af og rækker armene frem langs siden. Håndfladerne peger nedad. Indånd for 5 korte puls med armene. Udånd for 5. Samme rytme. Fortsæt i dit tempo og træk vejret roligt og bevidst. Forestil dig, at du løfter hjertet op mod benene. Mavemusklerne er aktive, men åndedrættet flyder frit. Brug armene som rytme og mærk, hvordan kroppen bliver varm, mens du husker din vejrtrækning.
Kom stille og roligt om på siden. Placer albuen direkte under din skulder og skub dig lidt væk fra den. Benene er strækt i en lige linje. Hofterne ligger oven på hinanden og peger lige frem. Forestil dig, at du kan placere en kop på hoften. På en udånding, der løfter du det øverste ben kontrolleret op. Indånd og sænk det langsomt igen, uden at slippe spændingen. Bevægelsen er lille og præcis med fuld kontrol. Brug din vejrtrækning, og hvis det føles bedre, så kan du også ligge dig helt ned og hvile hovedet på armen. Husk, at det stadigvæk er din træning, så du gør, hvad der føles mest rigtigt for dig. Fra samme position sikrer du dig, at hoften er stabil, albuen er lige under din skulder og kroppen er i en lige linje. Du holder dit øverste ben løftet, aktivt og kontrolleret, så på en udånding fører du benet frem foran kroppen. Indånd fører det tilbage til udgangspunktet. Bevægelsen er langsom og styret, hoften bliver stille. Forestil dig, at du arbejder gennem blød modstand. Tænk længde ud gennem foden hele vejen fra hoften. Skuldrene er stadig afslappet, kæben er blød. Sidste variation her. Du kommer tilbage til udgangspunktet, så dit ben er løftet, ligesom vi startede med. Nu omdrejer du din hæl, så den peger op mod loftet og tæerne lidt ned mod gulvet. På en udånding løfter du kontrolleret op, små vip, puls opad, uden at svinge for meget eller miste længden. Du forestiller, at du løfter fra hoften og ikke fra foden. Mindre bevægelse, dybere kontakt. Sikker på, at du holder dine skuldre i ro, overkroppen i ro. Det er kun underkroppen, der arbejder. Bliv i den her fornemmelse af styrke, kontrol. Samme gælder her, du kan altid komme hele vejen ned og ligge. Du kommer hele vejen op til en siddende position. Du kan tage en pude med, sætte dig på den, eller komme hele vejen op på knæene. Løft armene let ud foran dig, albuerne ind til kroppen, som om du holder et fad i hænderne. På en udånding strækker armene blødt frem og lidt op. Indånd, før dem roligt tilbage ind foran dig. Forestil dig, at du serverer noget med elegance og nærvær. Skuldrene er nede, nakken er lang, og bevægelsen kommer fra dit powerhouse. Hold kontakt til din core og lad brystet være åben hele tiden. Bevæg dig roligt og lad dit åndedræt guide dig. Så er det tid til modsatte side, så du kommer hele vejen ned og ligger på din måtte igen. Så er det så på modsatte side. Du har din skulder lige over din albue. Du presser lidt væk fra den. Du holder din overkrop lige og stabil, og så løfter du benet op. Det gør du på en udånding med fuld kontrol. På en indånding sænker du det langsomt igen, uden at slippe spændingen. Du finder tilbage, løfter benet og fører det langsomt frem. Mærk bevægelsen starte helt fra toppen af hoften. Forestil dig, at du tegner en linje i luften med foden. Hold resten af kroppen helt i ro. Kun benet der arbejder. På en udånding fører du det frem. På en indånding vender du tilbage. Meget tæt på at være der for i dag. Du
drejer hoften let ud af, hælen peger opad, tæerne peger ned mod gulvet, små vip, kontrolleret og præcis. Sørg for at du holder overkroppen i ro. Kæben er afspændt, og du husker på noget af det sidste og træk vejret ind gennem næsen og pust aktivt ud gennem munden. Mega sejt gået. Find om, så du ligger på maven, så kan du nemlig komme op i din planke på albuerne eller på hænderne. Du placerer enten albuer eller hænder lige under dine skuldre. Kroppen er en lang linje. Aktiver hele forsiden af kroppen, som om du løfter dig væk fra måtten og presser op gennem dine skuldre. Lad nakken forlænge rygsøjlen, så den er lang lige. Træk vejret roligt ind gennem næsen, udånd og spænd lidt op i din krog. Hold fokus på et åndedræt ad gangen og find ro i positionen. Tag en dyb indånding. Mærk din krop, mærk styrken. Tusind tak, fordi du joinede i dag. Vi ses snart.